Jeg hedder Katinka, og jeg bor med mine tre søskende i den fedeste lejlighed midt i København. Vi må selv bestemme, hvornår vi går i seng, og om vi gider børste tænder. Og der er heller ikke nogen, der siger til os, hvornår vi skal lave vores lektier. Ulla i mosen! Vores eneste problem er, at vi bor helt alene. Kommunetrollen. Hvis vi bliver opdaget, bliver vi skilt ad og sendt på børnehjem. Der er et brev fra skoleinspektøren. Han skriver, at Petra skal skrives ind i skolen af mor. Ellers kan hun ikke starte. Der står ikke noget med, at det skal være mor. Der står bare, at det skal være en myndig person. En hushjælp er en voksen. Så kan hun følge Petra i skolen og skrive hende ind. Jeg hedder Nils. Alle kalder mig for Miss Nelly, så det må I også godt gøre. Har du nogen erfaring som hushjælp? Altså ikke som sådan. Men jeg er god til alt. Også hus og hjælp. Han var kugleskør. Han er sød, og du skal tale pænt om andre mennesker. Det er min Brian. Dag. Det er min kæreste. Altså, du arbejder for deres mor, men du har aldrig mødt hende. Du er sikker på, at hun overhovedet eksisterer. Kom og hils på min familie. Kom og se, hvordan vi bor. Men hvor er fru Carlsberg? Jeg begynder snart at tro, at hun er en form for mytisk væsen, som Thor og Odin. Hun er på en meget vigtig forretningsrejse i Dubai. Hvis Nelly og Brian finder ud af det med mor, så går de til kommunetrollen. Det kunne Nelly og Brian da aldrig nogensinde finde på at gøre. Vi er nødt til at fyre ham. Nej. Hvis en anden dag står og behov for hjælp, så den babu, ikke så? Så de kan nok komme og hente jer. Hvis de bliver sådan, de overlever, spiser de skrald. De skræmmer. Vi bliver nødt til at melde det. Hvem er vi? Og så gør os til dommere over for deres liv. Nogle gange, så kan følelsesynsgræsset i opfølgelse.